sjoveste dyr i verden? Svaret er en hare. Haren, den er pænt sjov. Hvad er det smidigste dyr i verden? Svaret er en vandmand. En vandmand kan komme gennem alt. En vandmand kan komme gennem alt. Især hvis man hjælper den. Hvad er det slappeste dyr i verden? Svaret er en stær. Stæren, den er meget slap. Stæren, den er meget slap. For der er ikke noget kål i stær. Hvad er det farligste dyr i verden? Svaret er en vandrende pind. En vandrende pind kan sætte ild til alt. En vandrende pind kan sætte ild til alt. Især hvis den har et hoved af svovl. For så er det jo faktisk en tændstik. For så er det jo faktisk en tændstik. For så er det jo faktisk en tændstik. Tændstikker, de er pænt farlige. Tændstikker, de er pænt farlige.